Nana fra nanasexblog.dk. Godmorgen, Nana. Godmorgen. Ja. Og jeg kom jo til at sige før, at det så ud, som om dine læber var blevet større siden sidste uge. Jeg tror, at det er, fordi jeg bruger kontaktlinser, så jeg skal have korrigeret min styrke lidt. Det var godt, at jeg ikke sagde mindre. Du det er altså noget, Lars. Mere svulmende læber. Ja. Ja. Men det har du ikke. Det var bare... Og synsbedrag. Vi skal jo have et emne på banen, som jo... Vi var omkring det sidste uge også. Der var nærmest storm af spørgsmål på sms'en. Jamen i dag, der skal vi snakke om oralsex til piger. Ja. Du sagde før, det var, når drenge gav piger oralsex, men det kan jo også være en anden pige, der giver en pige oralsex. Det skal man også have med. Det for det rene. Ja, selvfølgelig. Det første spørgsmål, der faktisk er kommet ind, Anna, det kan jo egentlig sætte dig i gang. Der er en, der spørger, hvordan giver jeg min kæreste den bedste oralsex? Ja. Står der linje ned under, hvordan skal hun slikke, så hun virkelig kommer? Jamen, det må vi jo se, om vi så kan svare på. Ja. Altså, hvis vi først og fremmest vil jeg gerne lige sige, at der er rigtig mange piger, som oplever det her som et ret stort tillidserklæring, det her med at give sin partner lov til at give sig oralsex. Og der er ret mange piger, som ikke har lyst til at bede om det, eller måske ikke har lyst til, at man skal gøre det. Så først og fremmest så er det i hvert fald rigtig vigtigt, at man ligesom imødekommer den her tillid her, og viser, at man nyder at gøre det. Og jeg synes jo, man skal bare smide hæmningerne, fordi at der er rigtig mange mænd og drenge, som faktisk nyder det rigtig meget. Hvilket det her jo også bevidner om, fordi mænd er faktisk ret opmærksom på, at de gerne vil give rigtig god oralsex. Så hvor kan man sige, at den omvendte version, med, hvor det er manden, som modtager oralsex, som måske er sådan gået hen og blevet, jamen det er bare sådan noget, bam, bam. Så virker det her som om, der er lidt mere alvor bag. Ja, jeg synes, jeg oplever ret mange mænd, som egentlig går ret meget op i det, og tænder rigtig meget på at få lov at give det, men det er ikke altid, pigerne har lyst til at give. Okay, så pigerne skal altså lige være opmærksom på, der er faktisk nogen, der er interesseret i det her. Præcis, de må godt smide hæmningerne lidt, men hvordan man så gør det ordentligt? Altså først og fremmest skal man jo huske at tænde pigen, før man går i gang med det her oralsex, så man skal lige varme lidt godt op om hende, og måske kysse hende over hele kroppen, og så bevæge sig længere nedad. Kysse og slik hende lidt på inderlårene, og så altså pige hende lidt, før man går i gang. Så kan man starte med at kysse lidt på de ydre kønslæber, og så bevæge sig ligesom lidt indad. Og selvom at klitoris, som jo er den lille knop, der sidder mellem de indre kønslæber, det jo er sådan kvindens lystcenter, og der hvor de allerfleste kvinder skal stimuleres for at få orgasme, så lad være med at gå sådan lige på og hårdt på den, eller kun koncentrere om den. Det er en myte. Er det en fejl, mange laver? Ja, det tror jeg, det er en fejl, rigtig mange laver. Så derfor, man skal variere det her, og kysse og nappe og slik sådan lidt forskellige steder. Ikke kun på klitoris, men sådan lidt all around. Altså, der er også ret mange, der er ret stor forskel på, hvor følsomme kvinder er på klitoris. Så derfor så er der nogen, som gerne vil have det lige på og hårdt, og andre, som bedre kan lide, man slikker sådan lidt rundt om. Og man kan også være opmærksom på, at der er faktisk sådan en lille hudfold, der går ned over klitoris. Så hvis hun gerne vil have det lige på og hårdt, så kan man lige løfte den lidt op, og så ligesom slikke der. Nu skal jeg passe på, hvordan jeg stiller det her spørgsmål til jer to. Har I hørt eller læst om, at kan den blive øm, simpelthen, hvis man går for hårdt til værks? Ja, det kan den godt. Okay. Så det skal man altså lige passe lidt på med. Så er det jo også sådan, at piger, for man får rigtig god oralsex, de helst skal sådan stimuleres lidt flere steder på en gang. Og det kan man jo, man kan jo enten røre sådan ved brysterne samtidig, eller man kan holde hende om ballerne, ligesom mens man slikker hende. Men man kan selvfølgelig, man kan også sådan holde på venusbjerget, som er sådan lige over sådan klitoris, eller på det nederste stykke af maven kan man presse lidt ind. Det fungerer så bedst, hvis man også giver hende finger samtidig. Og her der er det altså, vil jeg også gerne lige udrydde en myte med det her med at give finger, som jo for nogen var forbindes med sådan noget andet, men man gjorde, da man var teenager. Altså, det er ikke ind-ud. Det fungerer ikke særlig godt for piger. Man skal lave sådan en krogen, sådan en kom-her-bevægelse. Kom. Ja. Op mod maven. Fordi, kom. Fordi hvis man gør det, så vil man opleve, at der er sådan et lidt rut og nubret punkt, og det er altså kvindens G-punkt, og det er rigtig rart, hvis det bliver stimuleret, og specielt samtidig med, at hun bliver slikket. Det kan godt give rigtig, rigtig mange kvinder orgasme. Der så det lyder som om, der er mange tricks. Ja. Det er ikke bare sådan, altså man skal have begge hænder i gang med alle mulige ting, og... Hvad entusiastisk handler det vel altså også om? Altså, der er jo også nogle piger, der kan lide at blive stimuleret ved deres bagerste hul ved numsen, samtidig med, at de får oralsex. Det er slet ikke alle, men det er der nogen, der kan. Det kan enten være med en finger, og igen, når hun er varmet op, start, blidt, stille og roligt, lad være, bare jænke en finger op i numsen på en. Det er der ikke nogen, der kan lide. Eller man kan gøre det med tungen, hvis man er til det. Det kan man også. Så der er sådan lidt forskellige muligheder. Igen, prøv lidt frem og prøv at høre. Og så prøv altså guide din partner som kvinde, i stedet for bare at ligge helt stille. Så prøv ligesom at støn og sige, jeg synes, det er rigtig frækt, når du gør sådan og sådan ved mig.